vil i den video forklare sædcelledannelsen og menstruationscyklusen, og til sidst vil vi forklare lidt om herpes. Ja, så kan jeg se, at hypofysen den udskiller hormonet LH, som går ned til Leydig-cellen og starter produktionen af testosteron. Og altså noget, at vores testosteron det bliver så ført videre til den almindelige cirkulation, som sørger for at oprette de mandlige kønstræk. I Leydig-cellen er der også noget af testosteronet, der går videre til Sertoli-cellen, som er en del af sædrøret. Og i mellemtiden så har hypofysen heroppe også lavet noget FSH, som går ind og påvirker protein i molekylerne i Sertoli-cellen. Ja, så kan vi også se, at vores testosteron det går sammen med proteinmolekylen, og så går det ind i stamcellerne, og så bliver det til sædceller og igennem sædrøret. Testosteron er det, der gør, at mænd beholder eller opretholder deres mandlige kønskarakter, ved at det for eksempel er det, der gør, at mænd kan få skæg. Menstruationscyklusen er delt op i 4 faser, som vi kan se hernede. Vi har den første fase, som er menstruation, og så follikelfasen, og ægløsning og lutealfasen. Og de 4 faser, de danner til sammen menstruationscyklus. Og så her i første fase, der har vi menstruation, og det der cyklusen starter, og vores østrogen og progesteronniveauer er lave. Altså i menstruationsfasen fremkommer der en blødning, hvis det ikke er blevet befrugtet. I follikelfasen stopper blødningen igen fra slimhinden, og så FSH-niveauet det får follikelen til at vokse til at starte med, men så senere så falder det så, da der fra follikelcellen bliver udskyllet østrogen. Det her det reagerer FSH-niveauet så på, og det er så, derfor så får det så en negativ feedback-mekanisme. Og så kan vi se, at i den her fase, der bliver ægget i æggestykken løsnet i æggelederen, og så er livmoderen klar til at modsætte befrugtet æg. Og ægget det kan så vandre igennem æggelederen, og det kan det på grund af LH, som kommer fra hypofysen. Her i ægløsningsfasen, der er LH og østrogenniveauerne høje, og de er faktisk højest her i den her fase, og det strækker sig over 2 til 4 dage, altså ægløsningsfasen. Altså LH det er også højst i det der tidsrum, på grund af positiv feedback, og så er det også på grund af, at østrogenet har en positiv indvirkning på LH-niveauet. Og så den sidste fase, som er lutealfasen, det er den sidste fase i cyklusen, inden den starter forfra, så kommer over til at starte som fra menstruation igen. Og det er her i lutealfasen, at der bliver dannet det gule legeme, og hvis der så ikke er graviditet, så falder østrogen og progesteronniveauet, og så vil det gule legeme skrumpe ind. Og så efter vores ægløsning, der vil vores østrogenniveau så falde, men det gode legeme, det vil så overse produktionen, og så på den måde, så vil den også opretholde et stabilt niveau. Men så vores progesteron, det vokser så, og progesteron det er et kvindeligt kønshormon sammen med østrogen, og det gør det, fordi at progesteronen den bliver dannet i det gule legeme. Og så vores celledannelse, den vil også holde op med at blive opretholdet, hvis vores gule legeme de bliver skrumpet ind. Herefter der starter vores menstruationscyklus forfra, så vi går fra lutealfasen, og så går vi tilbage til menstruation, så det foregår i sådan en cyklus. Og så vil man så få en menstruation. Og så hvis vi havde et befrugtet æg, så ville det blive set et signalstof. Og så det signalstof, det får det gode legeme til at blive stabilt igen, altså det bliver opretholdt. Og så vil vi her forklare lidt om herpes, som man kan se her på læben. Det er en meget hyppig sygdom, og det er en sygdom, som kan forekomme op til 80 forskellige steder på kroppen. Og hvis man har haft det en gang, så sidder det gemt i kroppen for evigt. Ja, og så herpes, det kan også komme med mange forskellige årsager. Det kan blandt andet komme med menstruation, altså hvis man er en pige, ellers kan det også komme med almindelig feber. Altså den mest almindelige form for herpes, det er set på læben. Og det er så et herpessår, som man kan se her på billedet, som er det mest hyppige. Og det kan meget nemt smitte. For eksempel hvis man kysser med en anden person, så smitter det højst sandsynligt. Eller hvis man bare kommer i kontakt med en anden person. Og sådan et sår som det her, det har man i 2 til 7 dage cirka.
Og, og så inden for man får, når når man bliver smittet, så går der lige 1 til 2 dage, før der kommer sår på. Og inden der kommer sår på, så vil man opleve, at læben den vil begynde at svige, og der vil komme sådan en prikkende fornemmelse. Ja, og der findes slet ikke nogen måde, hvor man kan fjerne herpes helt på. Men hvis det er så slemt, så kan du også få et lægemiddel, du kan smøre ind med, som for eksempel antiviral. Hvis man vil nedsætte risikoen for herpes, altså hvis det er noget, man ofte lider af, så skal man undgå stærkt sollys, da det er en af de ting, som nemt kan fremtvinge herpes. Og så skal man huske at bruge beskyttelse, når man samleje, så man undgår herpes på kønsdel, så man også kan få det der. Altså herpes, det er også mest typisk for 5-årige, altså små børn. Og så har vi fundet en statistik i USA, som viser, at 20-30% af alle 5-årige, de er smittet af herpes. Og herpes, det smitter som sagt også ved kontakt mellem såret og en andens hud. Det kan for eksempel også smitte ved en fødsel. Hvis moren hun har herpes, så kan det blive overført til barnet, så de også får herpes. Og det er blandt andet også derfor, at det er mest udbredt blandt små børn. Og ikke kun 5-årige, også nogen, der er yngre.